ikke sådan en stor farve at spille ved armen. Kommer lidt på podiet her. Du kan også se, at han er en stor, fin han på godt 10 år her. Vi havde ham på vægten her i januar, der vejede han altså lidt over 80 kilo. Så stor fuldvoksen hansæl, ham her Felix her. Men om vinteren der, der ser vi altså noget fedt. Vi fik lige lidt spæk på kroppen, så det er altså også godt 6 cm, det her fedtlag, de har om vinteren, hvor de kan holde varmen herude. Om sommeren, så skal de jo have vinter- eller sommerfigurer, ligesom vi andre skal have, når de skal ikke have nede på stranden og sole sig. Så skal de altså have et spæklag på 1-2 cm i stedet for. Så vi begynder selvfølgelig at skære ud på silden i det, vejret det bliver varmere, og så forsvinder lidt af det her fedt også på vores sæler. Så der kan vi altså se, hvor dygtige sæler de er til at genkende symboler. De er altså ret kloge, de her spændte sæler her. Så får Thor lov til os at finde sit forbogstav, som selvfølgelig er T for Thor. Sådan. Klarer det også lige så fint. Og det er altså ikke fordi vores sæler, de skal lære hele alfabetet, eller de skal lære hele nogle bitte pizzabog at læse, eller de skal lære at skrive og læse på den måde. Det er simpelthen bare for ren aktivering nu. Får han altså lige 3 valgmuligheder herovre. Felix, skal vi se, om det bliver lidt sværere. Sådan der. Han var lige ved at blive snydt, men han kunne hurtigt se, at det var altså lige til den anden side, jeg skulle, og så skal der selvfølgelig belønning til. Men den her måde for aktivering af... Og de har så mål.
skimmende, som går ned i tunnelen, og en af robberne kommer svømmende forbi. Og det er altså en hane, man ikke skal i slåskamp med. Det er sådan en hane, de bruger til at forsvare sig med. Og den er altså gift i den her hale også, der er i pigen ude på halen. Det er ikke død rigtig gift, men man kan få en træls lammelse eller betændelse i ben eller hånd, hvis man skulle risikere. Og det er altså sådan, at det er meningen, at de skal ligge heroppe med mig, når vi ser, at nu kommer lige heroppe og tager en runde. Og grunden til, at jeg lige kører hånden hen om dem, det er altså fordi, at de skal for det første skal lige heroppe og ligge og vente sig til at ligge stille. Og så skal de altså også lige vente sig til at blive rørt en lille smule ved, så vi eventuelt kan lave nogle medicinske undersøgelser. Og det kunne jo være, at det for eksempel var en scanning, hvis det nu var en hund. Nej, vi havde lægget dem op, så kunne det være, at vi lige skulle have scannet hendes mave, så vi kan se, om der er væk derinde. Og det kunne altså være rigtig rart at gøre, uden at skulle holde hegn og prøve at bruge vold og alt muligt. Og så er sådan, at vi er størst den der. Og revlerhegnet, vi kommer op her og spiser. Sådan der. Vi kan lige have slætter her. Og det er også sådan, at jeg noterer alle de hegn, der kommer over til mig og spiser. Og jeg noterer, hvor meget vi spiser. For det er vigtigt for os for at sikre os, at vores dyrehold selvfølgelig er sundere og raske. Det kunne jo være en af vores hejer, der gik længere tid før han spiste. Vi skulle alle vores informationer ind i computeren, men vi kunne se, hvor hvem der har spist, og hvem der ikke har spist. Så det kunne også være, at vores hundhej her, hun begyndte at øge mængden af mad. Det kunne være tegn på, at hun var rigtig, at der var en masse unger inde i den, der tager på hendes kræfter og hendes energi. Hun så kommer over og spiser en masse, så alt det, der de spiser, det kan sige rigtig meget om vores hejer her. Ja. Ja, så nu har jeg også fået løsagerne her over, Anna. Ja, jamen altså, vi kan over at trække sig, fordi jeg kan være noget, der ikke ser. Så var der måske nogen, der lige lagde mærke til, at jeg faktisk lige skubbede den lyse ud igen. Og det er altså fordi, at han havde altså lagt sig på den forkerte side. Før i tiden, ja, hvis vi skulle bruge en af hegnen til noget, jamen, så skulle vi altså helt ned og hente den nede på bunden med en dykker. Og bare det, at der hopper en dykker i vandet her, jamen, det er altså en lille stressfaktor for hegnerne, hvis vi så begynder at jagte dem rundt for at få fat i dem, så vi kan få dem hævet op på land, jamen så går det altså endnu værre. Så er det her jo altså meget bedre, stille og roligt. Kan vi eventuelt lægge en borde henover her, henover podiet her, og så stille og roligt sige, kom lille hej, kom svøm her op i borden. Og når den så har vendt sig til at ligge på den, ja, så kan vi begynde at samle den, og til sidst, lige så stille, trin for trin, kan vi altså så måske lige ligefrem begynde at løfte den op af vandet, og så for eksempel flytte den i stedet her. Det håber jeg. Men man skal altså ikke blive overmodig, også bare fordi alle, der står dernede og rører ved hegnet, og jeg har heller noget her.